Lige nu, som jeg går her, der rammer ensomheden og sådan følelsen af at være totalt ligegyldig. Det rammer mig mega hårdt. Jeg hedder Kasper Warming Evald. Jeg er 25 år, og jeg er i gang med at læse en kandidat i filosofi på Aarhus Universitet. Lige nu befinder jeg mig hjemme med mine forældre, fordi det er en måde, som jeg bruger til at bekæmpe den her ensomhed, som jeg nogle gange går med. Jeg er vokset op i Sønderjylland og studerer nu i Aarhus, og derfor kan det godt nogle gange være svært ligesom at finde nye venner i Aarhus. Hejse, jeg hedder Savn. Jeg er 20 år gammel. Jeg er flyttet fra Esbjerg til Aarhus for at læse bioanalytiker. Udover studier, så kan jeg også rigtig godt lide at arbejde nede i Sydbrugsen nede i byen. Hej. Kasper. Savn. Du er med dig? I måde. Altså, du har også med i det her? Ja, det er det. Hej. Mit navn det er Tine, og jeg er 27 år og bor her i Odense, hvor jeg læser idræt og sundhed ude på SDU. Så sidder jeg her på mit sidste halve år af mit speciale, og har egentlig nogen, jeg godt kan ringe og tage en kop kaffe med, eller gå en tur med. Men har sådan en grundlæggende følelse af faktisk ikke rigtig at høre til nogen steder, eller være nogens kerneperson. Jeg føler mig ret ensom heroppe, men det er jo fordi, at jeg er flyttet op til en ny by, hvor jeg ikke kender nogen, hvor jeg skal starte et helt nyt liv op, hvor man er vant til at have noget familie, have nogle venner i sin hjemby, ikke også? Alting bliver jo rykket op, og du starter i en ny by, et nyt sted, uden nogen... Altså i virkeligheden er det en fuldstændig ekstrem situation, hvis man tænker over det. Det er lige før det eneste, der ikke er skiftet ud i dit personnummer. Hvis du forestiller, at du kommer fra en helt anden del af landet, ikke? Altså det, du laver, der hvor du bor, dine venner, altså alt er bare lige svaret, nærmest, altså i hvert fald i det daglige væk, og så skulle du starte helt forfra igen, ikke? Man føler ligesom, at man snakker om ensomheden, uden egentlig at snakke om det. Det her med, at man så ser, hvordan de andre også reagerer på de her spørgsmål. Har du oplevet fordomme om ensomhed? Så jeg føler ikke selv, at jeg har oplevet fordomme om ensomhed, men jeg føler godt, der kan være nogle fordomme i forhold til, at det er ens egen skyld, at man ligesom er ensom. Jeg har også oplevet, at det er altid din skyld, at du er ensom. Det er aldrig andres problem. Det er din skyld, du har venner. Den har jeg også oplevet. Jeg sidder lige nu ude på SDU og har lige sat mig uden for klasselokalet, fordi nogle af mine medstuderende, de sidder og snakker om sådan ting, de har lavet i weekenden, og veninder og venner og sådan noget, de har set. Og det er et tidspunkt, hvor at ensomhedsfølelsen rammer mig, eller sådan den der forkerthedsfølelse af, at jeg tror, det jeg oplever, det er altså, den her tankegang går så meget amok, og jeg sidder og tænker, jeg er forkert, og jeg skulle også have gjort det her, jeg skulle også have de her
relationer. Vi gør typisk det der med at sige, prøv at se, du er jo selv skyldig, det kan du godt selv se det. Men det værste, det er næsten det der, man er nødt til at starte med i hvert fald selv at lade være med at mobbe sig selv. Nu har jeg lige trænet naturtræning, som hvor jeg træner nogle kræftpatienter, eller tidligere kræftramte. Og det er noget, jeg også startede med for 2 års tid siden, som virkelig også er med til at give mig en følelse af et fællesskab og gøre nogle andre glade. Det giver automatisk mig også en hel masse. Jeg har også mødt rigtig meget den der, hvis man har sagt, at man har været ensom. Nummer 1, så er der mange, der har været sådan, nej, du er da ikke sådan en, der er ensom. Altså det er der nogen, der har sagt, fordi du er derude omkring mennesker, og du er på idrætsstudiet som en af de mest sociale studier, og du ses med mange, og sådan, og jeg har været en del af mange ting, men sådan, det er ikke nødvendigvis, at man får venner af den grund, bare fordi man er ude omkring mennesker. Altså man kan jo godt have en masse social aktivitet og familie og sådan udefra, hvis man tager et kamera på folk. Så udefra set vil de fleste sige, at den person er der sådan rigtig i vælten og har venner og i hvert fald virkelig sådan en, der umuligt kan være ensom. Det vil komme som en overraskelse for de fleste, der har med den her person at gøre, at vedkommende har været ensom. Hvordan er dine relationer på studiet? Jamen, altså... Jeg har jo gode relationer med mine studiekammerater, men det er ikke nogen, jeg føler, jeg har klikket med. Altså, det er mange af dem, de har ikke tid efter skole, så det er 8-15, det er der, jeg er med dem, og så fra 15 til 8 dagen efter, så kender jeg dem ikke. Jeg arbejder ret meget, fordi jeg føler, det er en udvej for mig, for det med at være alene og føle sig ensom i en fremmed by. Vil du have bånd med på det? Det er tak. God aften siden. Hvordan vil du beskrive ensomhed? Jeg vil jo egentlig bare beskrive det som ensomhed, altså ikke noget fællesskab. Men til en vis grad, der har man jo et fællesskab, men et fællesskab, man ikke passer ind i. Jeg føler også med, det er sådan en følelse, hvis jeg skal beskrive det sådan meget klart, så er det sådan en følelse i maven af sådan en knude, der sådan, hvor man føler den her, også hvor du siger det her med, at man føler sig udenfor, eller man føler sådan, at man ikke er tilstrækkelig. Sådan den her følelse af ikke at være altså sådan en tættere del af nogens liv, sådan her den der bedste ven, eller bedste veninde, eller sådan fællesskaber, man er sådan mere en fast del af, og sådan, både hvor man selv kender dem, der er i den situation bedre, og de kender en. De der venskaber, hvor man virkelig bliver set og hørt, det kan man jo ikke, altså det er jo ikke alle mennesker, du kan få sådan en forbindelse med. Hvor mange sådan nogle virkelig venner får man i løbet af et helt liv jo også. Ikke 100, ikke 50, altså dem der virkelig er tæt på, de hænger ikke på træerne vel. Jeg synes, det var virkelig sjovt at svare på spørgsmålene. Især fordi, at vi så skulle spille klodsmajor imens og sådan noget. Det her med, at man så sidder og spiller sådan et meget intimt spil, hvor man så sidder og har den her hyggelige samtale imens. Det var virkelig rart at så snakke med folk, som sådan er lige så villige til at snakke om det, og lige så åbne om den her ensomhed. Ensomheden påvirker mig på sådan en måde, at jeg bliver ked af det. Jeg føler mig ligegyldig, fejlet som ung menneske, som veninde, familiemedlem. Ensomheden gør mig trist, og det kan godt være nederen, når jeg egentlig bare gerne vil være glad. Ensomheden føles som en knude i maven, og den gør, at jeg bliver ked af det. To be one of the wannabes that strive towards being nothing like me. Hver gang at jeg føler mig ensom, så skubber jeg tankerne væk og bruger muligheden til ligesom at fokusere på mig selv og udvikle mig selv. Det gør ligesom, at jeg kan sige, at jeg bliver stærkere af at være alene, hvor det er, at jeg så har mulighed for at udvikle mig. Fordi man ligesom, når man er sammen med andre mennesker, så har man ikke mulighed for at læse og lære og være i sit eget selskab.
Det var mega fedt at kunne rent faktisk komme ud med et problem, man har, og rent faktisk kunne smadre det problem. Da vi fik at vide, at vi skulle smadre tallerkenen, der synes jeg, det var ret nice. Altså, også i det vi gjorde det, eller det jeg gjorde det, så var det som om, at der bare sådan lettede sådan en sten for mit bryst-agtigt. At det gav sådan en release-følelse på en eller anden måde. Det var fedt. Det var dejligt. Noget man har skrevet. Det er jo en måde at komme ud af ensomhed ved at høre nogle andre fortælle om, at de også har været ensomme. Så spejler man sig jo i det, og så føler du en solidaritet. Så står man jo netop ikke alene. Det kan godt være, man snakker om ensomhed, men nu med det mindste nogle flere, der deler, at man kan være ensom, og så er man jo netop ikke helt alene op mod det her. Samlet set er det jo svært. Det er nemmere at lade være. Og jeg tror, at vi alle sammen kan få mere værdi ind i vores liv ved at ture virkelig at gå ind i de her ting, ikke? Og fortælle om dem. Jeg føler i hvert fald det her med, at vi har lavet de her forskellige aktiviteter, har gjort, at vi sådan er kommet tættere på hinanden, og også måske er bedre til at tale om den her ensomhed, sådan at give noget af os selv. Det var mærkeligt til en vis grad, fordi jeg har ikke været ærlig på den her måde før over for andre mennesker. Men det var fedt, fordi jeg endelig kunne komme ud med det. Det her med at kunne sidde i et rum, hvor at den følelse ikke er udskammet, eller sådan, at det er ikke noget, hvor at vi ser ned på hinanden. Det er faktisk noget, hvor man også sådan er en empati, og det er ikke sådan noget, det er synd for dig. Altså, man får ikke de der sådan hundeøjne, men det er bare sådan en rummelighed. Og at man er et fint menneske, selvom man har den følelse også.